køre bil. Ja, hun kører godt bil. Ja, der er nogen, der har råd. Ja, men venter på, de rammer frit. Jeg elsker det. Det er fedt. Jeg har et bevis. Det skal lyde godt. Ej, det ligger nok helt gammelt. Det er godt. Hvad? Det var fordi, der blev bil. Nå, En grøn start. Janni, der er blevet tjekket afsvejs, bare lige så... Jeg vil vise... Det ved jeg ikke, men det er der blevet spurgt om, bare lige så du kan huske, hvad det hedder. Ja. Okay, ja. Også højs! Ja, selvfølgelig, nu skal vi være der. Nu skal vi være der. Kom til en Führerschein. Også højs! Nej, det er. Nu har jeg ikke tal på, hvor mange du har fået, vel? Så det kan godt gå heller godt det her. Hvad laver de? Hvad er deres arbejde? Hvad laver de? Journalist. Hej Katrine. Så. Ja. Kom ind. Ja, hvad er det sådan noget? Nu skal de se her. Værsgo. Okay. Det var så lidt. Name? Sigrid Munk. Frøken Sigrid Munk. Frøken. Endnu. Beruf? Journalist. Ja, Endnu. Ja. Hvor bor du? Hvor jeg bor henne? Ja, jamen, ja. Endnu bor jeg derhjemme. Endnu. Ja. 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 Soldat! Welche Stadt? Ringkøbing. Ja, der står nok Nyvang her. Holbæk. Nej, Holbæk står der. Så, Ja. ja, passion. Ja. Bitte. Tak skal I have. Tak. Name? Katrine Munksgaard Jacobsen. Beruf? Ja, jeg er sekretærelev. So. Welche Stadt? Von woher kommen Sie? Herning. Alles in Ordnung. Vielen Dank. Und Sie? Sie sind Major. Sicher. Må de have en dejlig dag. Gut.